Hej friends, og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen lave en fodbold skills challenge, hvor vi dribler. Og jeg kan bare love jer for, der bliver mange skills, hvor jeg kommer til at fail. Ej, man kan ikke se det godt lidt. What the heck? Fuck. Mit liv. Så er vi klar igen. Og nu kommer det tidspunkt, som jeg kan finde ud af. Jeg kan ikke lave elastikken, den der. Men nu, den vil jeg prøve at lave nu. Ej, fuck. Og det er det. Jeg er nede under sengen. Jeg ved godt, det er underligt. Men hej. Smile. Det var det for den her video. Vi ses i næste video. Moin.